Ja, kom nærmere. Hej, hej vi er. Hej, er det ikke flot? Det er så flot. Ja. Åh, hej vi er. Det er lyst, det er træet over, det er da flot, er det ikke? Man skal ikke have en solsat her, det er ikke godt. Vi skal lige se, om der er nogen på besøg nede hos julemanden. Jeg skal sætte lys på inden på i hans telt og sådan noget. Ikke? Oh, ja. Det er jo et stort telt, du har fået, Pjarret. Ja, det er helt fantastisk. Det er så godt. Det er så godt. Og nu lukker jeg lige op, så folk sådan rigtig lige kan komme ind. Der behøver kun hende med det. Nej, det. Jamen ved du hvad, vi skal lige have en ballon i træet, for jeg kunne se, den her jo kunne ikke lide at være så længe der uden, løb ud af den. Pjarret, hvordan er det optræde om vinteren her? Jeg kan se, du er jo lidt i et andet dress. Jamen det er fordi, det er jul, så det må være noget, der skal, de skal. Det er jo julepjarret det her. Det er der forresten aldrig nogen andre, der har lavet før, at jeg startede på det. Så det, hvis man vil se en julepjerg, så skal man i Tivoli Friheden, for det er det eneste sted, det findes. I hele verden? Ja, jeg tror i hele verden. Det tror jeg med. Sådan, der var den. Der var den. Ja. Jamen, du skal forberede dig, og ja. vi glæder os til at se åbningen af den første optræden. Som julepjerg, det er. Ja. Goddag, kære børn. Goddag, kære voksne. Goddag, kære julepjerre. Nej, hvor var I gode, da I først kom i dag. Har I taget det gode humør med? Ja. Det var godt. Og så goddag, selv på den ene, så på den anden side. Så goddag, goddag. Helt for lige skønne jer. Det var altså alle sammen.